I denne nye bog foretager Kim Møller, cand.mag. i historie og redaktør af den nationalkonservative blog Uriasposten, en kritisk undersøgelse af den danske islamforsker Jørgen Bæk Simonsens akademiske arbejder. Møller mener, at Bæk Simonsen har overtaget en del af islams selvforståelse på bekostning af den mere objektive forskerrolle, og at det gør ham til en politisk aktør. Det var på vej her til Damaskus, at den antikristne Saulus blev omvendt og lod sig døbe Paulus. Tilsvarende undergik den danske islamforsker Jørgen Bæk Simonsen for alvor en forandring, da han fra 2001 til 2005 var direktør for det danske institut i Damaskus. Forskningen blev til holdninger, hvis formål er at afkristne Danmark. Det hævder cand.mag. Og redaktør af den nationalkonservative blog Uriasposten Kim Møller. I bogen Vejen til Damaskus anklages Bæk Simonsen for at have kørt dansk islamforskning af sporet ved at fokusere på muslimernes egne fortolkninger af islam. Det er jo sådan med islam, som det er med alle mulige andre religioner, at det er ikke noget i sig selv. Det er de mennesker, der tror på den religiøse tradition, de tilhører, der sætter ord på og handler derefter. Og det er netop denne udlægning af islam, der ifølge Kim Møller står i skarp kontrast til Bæk Simonsens tidlige forfatterskab. Ved at nedtone islams militante aspekt kommer Bæk Simonsen dermed til at gå islamisternes ærne, hedder det. Det er ikke første gang, at danske islamforskere og Jørgen Bæk Simonsen i særdeleshed udsættes for kritik. Det har været en kritik af selve deres forskning, som jeg synes er ensidig og tandløs, og der tænker jeg især på professor Jørgen Bæk Simonsen. Ja, så velkommen til vores to gæster. Kim Møller, historiker, forfatter til bogen, vi nu har vist et par gange, og redaktør af Uriasposten, en blog. Også velkommen til dig, Jørgen Bæk Simonsen, dr.phil. professor ved Københavns Universitet. Kim Møller, lad os starte med at høre med dine egne ord. Hvorfor er du så kritisk over for Jørgen Bæk Simonsens forskning? Altså, jeg har læst hans forfatterskab helt fra starten af i 80'erne, og jeg konstaterer et skred i retning væk fra det sprogvidenskabelige studie af kilderne over imod en mere flydende islamtolkning, som sådan set er meget luftigt baseret på den enkelte muslim. Hvad gør det, at den er flydende og luftig, som du siger? Altså, hvad er konsekvensen af den forandring, du mener at spore i Bæk Simonsens forfatterskab? Det vil sige, at den sande islam bliver tilfældige muslimers tolkning. Altså, møder du to demokratiske muslimer, så er islam demokratisk, og det mener jeg ikke. Og hvad er det, Bæk Simonsen så efter din mening skulle have holdt fast i sin læsning af islam? Altså, hvis han er islamforsker, så skal han forske i islam med kilderne konkret. Som er Koranen, først og fremmest? Det er Koranen. Okay. Bæk Simonsen, et historisk speciale, der på videnskabelig vis analyserer din forskning og fælder den dom, at din akademiske lødighed er gået fløjten på bekostning af mere politiserende eller kulturrelativistisk position. Hvad siger du til den kritik, også som du lige har hørt her? Jo, men jeg kan jo kun tage kritikken til efterretning. Jeg kan notere mig, at den er der. Og så kan jeg undre mig og blive sådan en lille smule vemodig, fordi historiografisk set begår Kim jo nogle alvorlige fejltagelser. Som er? For eksempel at sidestille en evalueringsrapport for en sydsjællandsk kommune med udtryk for et dybt videnskabeligt arbejde. Der burde historikeren være opmærksom på, at der i den historiske tradition og i alle kilders ophav, det er, som vi har lært af, er en kontekst, som det er helt afgørende at fastholde. Fordi konteksten er afhængig af, hvilken type udsagn kilden kan bruges til at gøre. Jeg har noteret mig med glæde, og det er fuldstændig korrekt, at eksempelvis mine tidlige bidrag omkring fundamentalisme terminologisk senere er fundamentalister erstattet af islamister. Og det er jo fordi, der er bevægelse i studiet af islam. Og den der sande islam, som den essentialistiske, som du kalder det? Det er jo en konstruktion. Altså, jeg bliver skudt i skoene, at jeg konstruerer. Jeg kan så svare, at så vidt jeg kan vurdere, så er der ikke, altså den sande islam, som Kim Møller refererer til, som Buhl og andre gør til talsmænd for, ikke? Den er jo ingen steder. Godt. Kim Møller? Så er det mærkeligt, at du udgiver en bog, det her, hvad er islam? Så er det mærkeligt, at du laver politikens islamleksikon, fordi... Det er da ikke spor mærkeligt, fordi... Hvad er det mærkeligt i det? Undskyld. Ja, fordi hvis islam eksisterer, så kan man jo skrive den. Så kan man ikke beskrive den. Men prøv nu lige at spise brød til det, ikke? Hvad er islam? Er en eksplicit i forordet lille bog, som skal introducere, hvad islam kan være, og hvad islam er for mange muslimer.
Der er ikke enighed blandt muslimer om, hvad det vil sige at være muslim. Derfor er islam bevægelig, foranderlig og forskydes i tid og sted. Men det er stadig baseret på Koranen, og der bor stadig 50 sider i det værk fra 2006 på at beskrive teksterne og helligteksterne, det hele grundlaget for islam. Jamen, Kim, det er jo sådan, at fordi Koranen er, som den er det jo ikke det, der skaber islam. Vel? Altså, Koranen er den ramme, på hvilken troende muslimer og mindre troende muslimer i fællesskab indgår i en debat, hvor de forsøger at sætte i sammenhæng, hvordan de vil fortolke islam. Fordi altså, det er jo ikke ligegyldigt, om det er et menukort fra pizzeria, eller det er en tekst, der har en tendens. Dem kan du beholde med dig selv i din fritid. Her der er tale om, at forskellen for dig? Koranen har en tendens, som alle tekster har. Den siger, og der er visse tekster, der er nemmere at bruge til noget end andre. Det er klart. Okay.